Jeg har ingen anledning til at kritisere USA. Tværtimod, så vil jeg gerne have lov til at takke USA og de amerikanske efterretningstjenester for det samarbejde, der er. Det fortrinlige samarbejde, der er, som har forhindret terroraktioner på dansk grund. Der har forhindret, at danskere er blevet slået ihjel af terrorister. Det skal vi takke amerikanerne for. I den grad. Og det burde man gøre. Det burde alle i Folketinget rejse sig op og sige tak, fordi der er nogen, der vil samarbejde med os. For hvad er sandheden? Når vi samarbejder, så lever vi i et land i sikkerhed og i tryghed. Og tryghed er forudsætningen for frihed. Hvis ikke vi har den tryghed, så er frihed jo omsonst overhovedet at diskutere.